Den 17. juli har Thorsvang Samlermuseum i Stege 8 års jubilæum, og nu skal I møde en af medarbejderne. Jeg hedder Erik Clausen, og laver alt muligt her. Murer og tømmer og maler, og jeg har været med, siden de startede her, og været med til at bygge det hele op fra bunden af. Og går og reparerer. Ja, jeg kan alting sådan set. Det kan jeg. Vi går og med i haven og slår græs, og jeg laver alt muligt. Og går ind i, derinde er jeg også guide. Går derinde som guide, sådan en gang imellem, så er jeg også guide og viser folk rundt. Og fortæller om museet. Det er meget spændende jo. Og jeg kan godt lide, at man kommer til at snakke med mange mennesker. Altså man kan hurtigt se, om det er nogen, der vil snakke, eller de ikke vil snakke. Så får de lov at gå over selv. Men ellers så viser jeg rundt også her, og det er meget spændende. Og nu er jeg jo så for eksempel, jeg er jo 83. Så jeg er lidt oppe i årene, så jeg har prøvet lidt af hvert jo. Og min ungdom er, ligesom har været ved landbrug og alt muligt har jeg lavet. Og kørt lastbiler. Men så det her, der foregår det alt sammen med, vi går og reparerer og guider. Så det er vældig hyggeligt. Og vi har nogle gode arrangementer her også for de frivillige. Nu her den 17. juli, der har vi 8 års fødselsdag. Det er 8 år siden, vi lukkede op. Og der bliver så holdt en stor fest for os, hvor vi så kan spise og drikke lige så meget, vi vil lige til vi styrter, han har sagt. Og vi får kaffe, og det er meget spændende at være her. Det er det.